Hej, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen nede i ovnen hos Bagenørden. I dag i mit lille sommerhusstudie, der har jeg taget en lille ting med til dig. Og hvad må det er? Det er faktisk en bøtte med hytteost, som jeg har taget fra køleskabet. Hytteost, det smager totalt lækkert og spise bare som det er. Jeg kan rigtig godt lide det på en nybagt bold, bolle, for eksempel med syltetøj på toppen. Det smager virkelig lækkert. Nærmest sådan helt dessertagtigt. Hytteost, det er jo faktisk rigtig sundt at spise også. Det mætter rigtig meget, fordi der er meget proteiner i, så du vil egentlig opleve, at når du spiser hytteost til morgenmad eller frokost, så er du mæt længere tid. Men hytteost, det kan du faktisk også bruge i mange andre øh, lækre ting. Du kan jo putte det i fx tærtefyld, altså rører ikke massen op med hytteost i, så i stedet for fløde, for eksempel, så bliver det jo en, en sundere tærte, og du får også en tærte, der mætter dig faktisk meget bedre. Du kan også putte hytteost i proteinboller, så mætter de også bedre, så brug dem simpelthen i bagværk også. Så øh, jeg synes simpelthen bare, at du skal prøve at komme i gang med at bruge hytteost i dit køkken, og så skal du hoppe ind på nede.dk og finde en masse lækre opskrifter med hytteost. Rigtig god fornøjelse. Tak fordi du kigger med.